Hvornår klokken 8? Nej, fordi de andre gange, så skulle klokken, der er de ikke kommet. Så hvis der var klokken, så kom han. Jamen, hun ved det. Jeg så med hende i går, så tager den op. Ja. Jo, det kunne godt være, det kunne. Nej, jeg tror, hun kommer ud til klokken 8. Ja. Ja, det kan godt være, at jeg lige har. Mor, hvordan går det? Nu skal du ikke blive ved. Så du kan jo også komme for og hjælpe med. Hej Jasper. Hej. Ja, skal være ham. Jeg tager lige en lille forspil.
Kom ind. Han må også lige have smidt Lærke. Nå, okay. Ja, hun kørte lige i starten som ham. Han havde 2 dage med sådan lidt feber, så ingen feber. Og så i går, så startede jeg bare 39,9 og fuldstændig stoppede. Hun måtte lige blive hjem. Det var tak. Det kunne lige passe. Emma, tak. Det er jo nødt til at høre, hvornår det er. Tak skal du have. Det var sådan lidt forskelligt. Ja, men det var det. Alt efter, hvornår ungerne skal afleveres. Kan du lykke med? Lykke med. Tak. Tak. Det var din. Tak, far. Hvor mange stole mangler det? Det ved jeg ikke. Jeg ser bare dem, der er sådan er plads til. Så kan det være... en mere sådan. Og ellers så kan vi smøre til åbne, så kan de sætte sig ned på gulvet hernede. Ja, ellers kan de gå. Markus, han har jo... Så kan de gå ind på værelset også. Ja, og hvis de vil se her også. Ja, det må de også gerne. Ja, så kan de kan det sagtens. Ja, de kan se her. Du kan se her. Nej, nu får jeg. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Så skal jeg falde. Hvor er du løbt og blå? Jamen, har du ikke taget dem med? Nej, jeg kommer nok. Men jeg ved, hvor mange du er, så jeg tager bare noget. Det kan du bare. Maja. Ja, jeg ved, hvor mange du er, så vi Jeg tror, vi smøre til børnene, og så kan I gå på badet. Jeg skulle så tænke sig, hvis der mangler. Ja, nemt. Ja, ja. Du har jo juice, ikke? Jeg synes, at du snakker om juice. Ellers kom kaffekanden med det. Jeg er lidt for vant til at se godmorgen på ungeren. Der hælder man bare op og så Kan så bare sige, det er valgt? Ja, det. Jeg har selv 2 Jeg synes ikke, det gør. Markus og Mathias. ja. Samme årgang. Simon sidder ikke lavet lav derovre. Vi er lidt heldigere derhjemme, så det er ikke sådan en? Ja. Det kan jeg. Ja, så det er samlebånd for alle, så kan noget, fordi ellers så er det sådan på kryds og tværs. Der er i hvert fald nogen, der hedder højt i fjernsynet. Ja, det er fordi, der er nok lukket den skærm. Så vil jeg gerne bede om noget sukker. Men ikke du sådan Så skal vi vist lige rejse os. Jamen, det står her. Ja, nå, ja. Kan ikke få til at lukke døren derinde? Så er der andet, der står på bordet. De hvor hygger sig derinde. Mathias og Mikkel. Mathias han har sat bordet frem med det foran fjernsynet. Så sidder de rigtig der med deres rundstilling. Ej, de to. Nej, det var også 80, for jeg hørte af dem. Jeg tror, det var 80. Det var godt lige at få sådan en smash på det også. Det er godt. Nej, det står 100. Er du sikker på det? Så kan du godt 100 eller 5 år. Men at Og den bruger det har alligevel sat sig, skal jeg batteri i den her? kilometer. Altså, Så er det godt, du har Var med. sidste år, vi fik den skjult. Hvad sagde jeg? Jeg køb 100 Så er det godt, du har med. så kan det nok godt passe. Det er jo sidste år. man tager en kan springe ringbane, skal jeg bare køre. Altså, det er jo den kan jo... Det bestemmer du selv, skal du ikke selv have? Så er vi fra Rens, Ja, ja. det er Det vi er nu. sådan en også. Skal jeg finde en? Den gør det ikke. Jeg venter bare til jeg kommer tilbage igen. Så skal jeg stykke til mig også. Så er der AC-rens. Ofte, det er en også. Ja, det er jo Det er jo dig selv, gør. Men det kan han da ikke, han Det finder. kan jeg ikke, jeg har allerede Det filmet. lugter rigtig sådan en Matas-butik. Hvad med dig, Nå, Maja? ja, nej, sådan gør jeg med en af. Skal du hen til kameraet? Ja, han ligger. Hun er ikke rigtig med på film. film. AC-rens.
Det er jo så, det er jo den der, hvor Den er så parfumeret. Ja, ja. Nej, det koster ikke penge på for alle. Det er næsten lige så slemt som de der